Disse billeder af flådens skibe stammer fra marinefilmen Til Orlovs, produceret i 1937. Filmen er optaget, fordi søværnet under indtryk af truslerne om krig mellem stormagterne ønsker at vise befolkningen, at flåden er sig sine opgaver bevidst, og skibenes besætninger uddannes i overensstemmelse hermed, og at man er klar til at yde en indsats i tilfælde af et angreb på Danmark. Dette koncept er fortsat gældende, og i efterkrigsårene efterlevet på alle operative niveauer i søværnet. Et synligt bevis herpå er netop patruljefartøjet Glenten, som vi er ombord i, et af vores allernyeste skibe, bemandet og meldt operationsklart under søværnets operative kommando i 1993. En af dets forgængere af samme navn er en torpedobåd af den såkaldte Dragenklasse, som ses her i formationsalæs med høj fart. Denne klasse var dengang, lige før 2. verdenskrig, flådens mest moderne, lette overflade kampenheder. Den 8. april 1940 ligger torpedobåden Glenten i Storebælt som afvisningsfartøj ved de danske minespærringer. Lidt før midnat bjerger den 32 skibsbrudne fra en havareret tysk slæbebåd, hvoraf de 16 er uniformerede og bevæbnede tyske marinesoldater. Meldingen herom burde, ligesom de forudgående advarsler fra den danske marineattaché i Berlin, havde været et varsko for regeringen og for søværnets chef om en forestående angreb mod Danmark. Men få timer senere er den tyske besættelse af landet en realitet, uden at der er tilgået flådens skibe nogen form for information, varsel eller ordre om alarmberedskab. Dette er flåden ikke kom i kamp den 9. april 1940 er utvivlsomt medvirkende til, at de tyske marineautoriteter allerede få dage efter besættelsen træffer aftale med søværnets ledelse om opretholdelse af en række nødvendige foranstaltninger i danske farvande. Dette indebærer, at danske orlogsskibe skal varetage minestrygningen af færge- og forsyningsruterne imellem landsdelene, samt udføre overvågnings- og bevogtningstjeneste af Sjællands kyst mod Sverige, det vil sige fra Gilleleje til Grønsund. Det er dog kun tilladt at sejle i døgnets lyse timer. Disse aktiviteter samt adgangen til fortsat rekruttering og uddannelse af personellet i land og til søs, det sidste begrænset til visse indre farvandsafsnit, sikrer en forsvarlig tjenestegang og er samtidig med til at holde gejsten oppe blandt de tjenestegørende. Men den 5. april 1941 bliver de 6 torpedobåde af Dragenklassen efter tysk ordre afleveret til krigsmarine til anvendelse i Østersøen. Dette krav vækker stærk forbitrelse og uro blandt søværnets personel og betydelig opsigt ude i befolkningen. Efter Hans Majestæt Kongens ønske bliver der den dag flaget på halv for batteriet på Sixtus og fra alle orlogsskibe på Holmen. Til gengæld indtræffer der samme år et vendepunkt, hvad angår stemningen i søværnet ved udnævnelsen af den 47-årige kommandørkaptajn og souschef i marinestaben A.H. Wedel til viceadmiral og dermed til søværnets chef. Der er her tale om et generationsskifte, hvad angår opfattelsen af nazistisk mentalitet og dermed også holdningen til de vilkår, der er blevet søværnet til del på besættelsesmagtens betingelser. Resultatet heraf er en række foranstaltninger og beslutninger, der får afgørende indflydelse på de skæbnesvangre opgør med den tyske værnemagt, der indtræffer 2 år senere, den 29. august 1943. I år er det netop 50 år siden, og der er endnu nogen, der tydeligt husker netop denne dato. Jeg vil sammen med tidligere tjenestegørende i søværnet, der alle tog del i begivenhederne den 29. august 1943, søge at beskrive, hvad der skete ved, så at sige, at sejle i kølvandet på hver enkelt af de episoder, der er medtaget i denne fremstilling. Marinens bestemmelser for, hvordan et orlogsskib og dets besætning skal gøre klar til kamp ved møde med fjenden, har været gældende og er overleveret gennem århundreder. I den i 1943 udsendte instruks fra skibschefen er det således klart angivet, at det påhviler chefen at etablere en sådan krigsvagt, at overrumpling kan undgås. Det hedder endvidere i instruksen, at når skibets kampmidler er udtømt, eller det er så ødelagt, at kamp er udelukket, skal det sænkes for ikke at falde i fjendens hænder. Men i den foreliggende situation, hvor den potentielle modstander overvåger og kontrollerer søværnets aktiviteter og skibenes bevægelser, finder søværnets ledelse det påkrævet i marts 1942 at udstede et særligt direktiv for anvendelse af skibenes våben mod, som det hedder, fremmede luftfartøjer og skibe,
og senere i januar 1943 bestemmelse for skærpet opmærksomhed og etablering af skærpet beredskab og alarmtilstand, det sidste ensbetydende med fuldt kampberedskab. Allerede i oktober 1942 udløser kongens famøse korte takketelegram i anledning af Hitlers fødselsdagslykønskning en så alvorlig krise, at besættelsesmagten øger sit militære beredskab. Som modtræk herimod træffer marinestaben nogle foranstaltninger til at sænke skibene på Holmen. Sprængbomber til dette formål bliver senere fordelt til alle enheder, og den 30. maj 1943 udsender Søværnskommandoen til alle skibschefer en hemmelig forholdsordre om foranstaltninger i tilfælde af et angreb på skibet eller ved krav om udlevering. I tilslutning hertil får alle skibschefer inden afgang på togt i Søværnskommandoen en mundtlig instruks, der i hovedtrækkene går ud på, at i tilfælde af et uprovokeret tysk angreb, skal de enten sætte sig til modværge, sænke skibet eller afgå til Sverige. Dermed ønsker viceadmiralen at give cheferne tre alternativer for i den givne situation, hvor forbindelse til fortsatte myndigheder må forventes at være afbrudt, på egen hånd at kunne vælge den rigtigste handling, som i alle tilfælde skal medføre, at skibene ikke falder i tyskernes hænder. I løbet af sommeren 1943 tilspidses forholdet imellem befolkningen og besættelsesmagten i form af antityske demonstrationer, strejker og direkte sammenstød med tysk militær. Dertil kommer en øget sabotageindsats, rettet såvel mod virksomheder, der arbejder for tyskerne, som mod værnemagten selv. Disse begivenheder, der begynder i Odense den 28. juli med bombesprængning af en tysk minelægger, der netop er afleveret fra skibsværft, breder sig som en oprørsbølge til de fleste større byer på Fyn og Jylland, og når midt i august til Sjælland, kulminerende i København og Helsingør. Såvel i søværnets ledelse som ude ombord følges begivenhederne med stigende opmærksomhed, og det gælder især situationen i de havnebyer i Storebæltsområdet og i Sundet, der anløbes af de danske orlogsskibe. Fredag eftermiddag den 27. august er alle flådens skibe i havn på nær nogle af minestrygningsenhederne i Storebæltsområdet, som er under forlægning mod sjællandske destinationer. Men lørdag den 28. august genoptager kystbevogtningsenhederne patruljetjenesten, der strækker sig fra Sundets nordlige del til farvandet ud for Grønsund i syd. Overalt i søværnet er spørgsmålet ikke mere, om tyskerne vil gå i aktion eller ej, men hvornår angrebet kommer. Oplysningerne om, hvordan det blev planlagt og besluttet, kan vi finde i de tyske militærdokumenter. Den 2. oktober 1942 ankommer general Hermann von Hanneken til København og installerer sig her på Nyboder Skole som ny tysk øverstkommanderende i Danmark. Han er dagen forinden blevet mundtligt instrueret af rigskansler Hitler om at skærpe besættelsesstyret, i det selv den mindste modstand i befolkningen skal knuses med magt. Og hvad angår det fremtidige Neu-Europa, det vil sige Europa efter en tysk sejr, lyder det med førerens egne ord, Dänemark müsse ein deutsche Provinz werden. For generalen er imidlertid den mest presserende opgave at få udbygget det militære forsvar. I denne henseende udgør de danske hærenheder i Jylland en trussel i tilfælde af et fjendtligt angreb. General von Hannekens første krav er, at alle danske tropper skal overføres til øerne i løbet af en måned. Og da dette er gennemført, tvinges hæren til at aflevere betydelige mængder af våben og ammunition til værnemagten. I løbet af foråret 1943 øges den tyske mistro til hæren. Dels på grund af befalingsmændenes antityske holdning, dels og ikke mindst forårsaget af hyppige alarmeringer af forsvarsværkerne på Jyllands vestkyst. I juni iværksættes derfor planlægningen af afvæbningen af de dæniske restværmagt under kodenavnet Operation Safari. Operationsplanen foreligger klar ultimo juli 1943, men i første omgang omfatter det kun den danske hær. Den tyske marinechef i Danmark, admiral Dänemark, holder til her på Hotel Phoenix i Bredgade. Siden marts 1943 indehaves stillingen af viceadmiral Hans Heinrich Wurmbach,
Hans nærmeste sømilitære fortsatte myndighed er chefen for Østersøkommandoen, men de tyske krigsskibe i Østersøen og i de danske farvande er underlagt en operativ chef, BSO, hvilket står for Befehlshaber der Sicherung der Ostsee. Den tidligere omtalte arbejdsfordeling imellem krigsmarinen og den danske flåde har nu været i kraft i 3 år og vurderes fra tysk side som problemfri og som en mærkbar aflastning i sikringen af og kontrollen med trafikken i de danske farvande. I den forbindelse fremhæves også den danske flådeledelses loyalitet. Men midt i august 1943 giver invasionstruslen mod dansk område den tyske søkrigsledelse anledning til at beordre admiral Dänemark til at forberede en aktionsplan, der i givet fald skal forhindre den danske flåde i at undvige til Sverige. Opgaven går ud på at erobre eller i tilfælde af bevæbnet modstand at ødelægge de danske orlogsskibe. Med vægten på det første alternativ er overraskelsesmomentet afgørende. Planen, der her på Hotel Phoenix udarbejdes i stor hast, indgår som den maritime del af Operation Safari. At det også er sket i største hemmelighed fremgår af telegram afsendt fra Oberkommando der Wehrmacht den 27. august til den tyske befuldmægtede i Danmark, Dr. Werner Best. Han er netop samme dag returneret fra Førerhovedkvarteret til København med det tyske ultimatum til den danske regering. I telegrammet står der: Værnemagtens overkommando fastholder, at den danske hær straks skal afvæbnes, selv med fare for, at den danske marines hidtidige holdning derved eventuelt påvirkes i ugunstig retning. Nu får admiralstaben nok at gøre med at råde bud på overkommandoens uvidenhed. Viceadmiral Wurmbach telegraferer omgående, at den danske marine ikke under nogen omstændigheder vil holde sig tilbage, når kongen bliver arresteret og hæren afvæbnet. Men admiralen foreslår dagen efter den 28. august i en telefonsamtale med Sekretariatet, at Operation Safari afblæses. Men der er klokken faldet i slag. Den danske regering afviser de tyske krav, og general von Hanneken udsender signalet Blitz 29.8. præcis kl. 4 til underlagte styrker. Signalet angiver tidspunktet for iværksættelsen af militær undtagelsestilstand i Danmark og afvæbningen af hær og flåde. Til at gennemføre aktionen mod den danske marine disponerer admiral Dänemark over følgende styrker. I Københavnsområdet: marine artilleriafdeling 508, stødtropper for marineflyvestation København og batteri Dragør samt havnesikringsflotillen i København. I alt 13 officerer og 468 mand. Hertil artilleridækning af Holmen med 37 mm og 20 mm fra et kommandoskib ved lang linje og et forpostskib i dok ved BRV. Fra Mellemfort med 88 mm ved Kastellet og på Tolboden med 37 og 20 mm skyts. I tilslutning hertil flystøtte med bombe- og jægerfly fra Luftwaffe fra Kastrup Lufthavn. Til angreb mod de danske skibe uden for Holmen er havnesikringsflotillerne i provinsen aktiveret, ligesom et antal tyske overfladeenheder i danske farvande er klar på kort varsel. Lige siden 23. august har chefen for Søværnskommandoen, viceadmiral Ved, haft et dagligt møde med sine nærmeste underlagte myndigheder, chefen for kystflåden og chefen for flådestationen, for at orientere om og drøfte situationen. Den 27. august indløber der melding om omfattende tyske troppebevægelser i og omkring hovedstaden og øget tysk skibstrafik til København. Under indtryk heraf og med udsigt til en tysk aktion, dekreterer Søværnskommandoen, at hvis tyske tropper søger at tiltvinge sig adgang til Holmens område med magt, skal dette imødegås med magt. Samtidig får alle skibe uden for København ordre til at ligge på et kvarters sejlvarsel og etablere skærpet beredskab. Alle meddelelser til skibe i havn og til Holmen bliver ekspederet telefonisk af Søværnskommandoens efterretningsstation her i Slotholmsgade. Forbindelsen til skibe i søen sker via Flåderadio København, der overvåges af tysk radiopersonel. Med henblik på en usensureret radioforbindelse til skibene, var der allerede i efteråret 1942 etableret 2 hemmelige sendere. En i en villa i Hellerup og en her på loftetagen over Marineministeriet. Og det var de med til. Ja, som værkfører ved Søminivæsenets radiosektion blev jeg anmodet om at være behjælpelig med en installation af en sender oppe i Slotsomsgade. Senderen afhentede vi nede på Orlogsværftets flyvemaskinværsted, hvor der var opstallet
nogle Heinkel flyvemaskiner. Var det en af radiosenderne derfra, der skulle bruges som hemmelig sender? Ja, det var en telefonkensender af mærket kort navn. Hvordan gik det med at holde opsætningen i Marineministeriet hemmelig? Det foregik en lørdag eftermiddag og en søndag formiddag, og vi havde fået streng ordre til at ikke omtale det til nogen som helst. Denne sender blev sendt op i Slotsholmsgade nummer 10, op på et loft. Adgangen til dette loft foregik igennem, så vidt jeg husker, et skab. Antennens placering, det var lidt af et problem. Den blev anbragt imellem hovedbygningen og bagbygningen i vandret højde under taget. Og derfor har dens rækkevidde uden tvivl været nedsat. Og det skulle vise sig den 29. august om morgenen, hvor kun én enkelt enhed uden for Holmen modtog alarmsignalet over radio. Her på et af kontorerne i det nuværende Forsvarsministerium genfinder vi viceadmiral Vedes møblement, som oprindeligt stod i Marineministeriet på første sal. Admiral Vedel er jo, udover at være chef for Søværnskommandoen, også direktør i Marineministeriet. Til sin rådighed i de sømilitære anlægner har han 15 søofficerer tilknyttet Marinestaben, og i denne indgik også andet personel, deriblandt værnepligtige. De gjorde dengang tjeneste i Marineministeriet. Ja, det gjorde jeg. Efter endt eksercerskole på Fyn kom vi her til Marineministeriets efterretningstjeneste som ordonanser i juni måned 1943. Der var på Dronningens kvarter 5 mand på vagt og ligeledes på Kongens kvarter, og vi havde en orlogskaptajn som chef hver dag. Vi havde vagt henholdsvis 8 og 16 timer hver anden dag. Og de mødte til vagt her lørdag den 28. Ja, det gjorde jeg. Jeg havde dels formiddagsvagten og aften- og nattevagten, som startede fra klokken 18. Der var jo ikke så forfærdeligt meget at lave på stationen på det tidspunkt, for de fleste skibe de var jo enten gået i havn eller var ankret op for natten. Det eneste, jeg erindrer mig fra det tidspunkt der, det var, at vi manglede indberetning fra et af minestrygerne, som var afgået fra Hobro samme formiddag. Den 28. august bliver der i Marineministeriet truffet beslutninger, der får en afgørende indflydelse på begivenhederne, der følger. Det drejer sig om følgende. Under en meningsudveksling mellem forsvarsminister Brorson og viceadmiral Vedel om forholdsordren til chefen for flådestationen, udtaler ministeren, at der i tilfælde af tysk aktion ikke må kæmpes på Holmen og ved kystbefæstningens værker, og heller ikke på skibene. Hertil svarer viceadmiralen, at skibene på Holmen vil blive sænket, og skibe på togt vil henhold til den udsendte hemmelige ordre forsvare sig imod et hvert uprovokeret tysk angreb eller overfald. Ministeren akviserer hermed, men ønsker, at forholdsordre i hvert tilfælde skal indhentes. Dette modsætter viceadmiralen sig, hvorefter ministeren henstiller, at bestemmelsen om indhentning af forholdsordre indskærpes. Kl. 16 overbringer souschefen i Marinestaben til chefen for kystflåden følgende af forsvarsministeren underskrevne ordre. Besættelse af skibene på Holmen må efter regeringens bestemmelse ikke imødegås med magt. Søværnskommandoen tilføjer, skibe kan efter omstændighederne sænkes. Samtidig meddeles alle skibe på togt en indskærpelse af bestemmelserne vedrørende forholdsordre i Søværnskommandoens hemmelige ordre af 30. maj 1943. Lørdag aften modtager Søværnskommandoens efterretningsstation melding om afbrydelser af telefontrafikken til Bornholm og til Sverige. Tysk ordre til Lyngby Radio om ikke at besvare opkald fra kystbevogtningens fartøjer og endelig et tysk forbud mod telegrafering over Flåderadio København. Og kl. 23.45 indløber over fjernskriveren, at hovedbanegården er besat af tysk militær, og at tropper udskibes på lang linje. Ja, og inden midnat kan jeg huske, at vi fik besøg af viceadmiral Vedel. Han kom på efterretningsstationen for at meddele os,
at han ikke ønskede, at vi brugte vores våben, fordi det ville kunne få vidtrækkende følger for hele Slotsholmen. Og vi afgav selvfølgelig vort løfte om ikke at bruge våbenne den nat. Og inden han gik ned igen, så sagde han på sin sædvanlige stilfærdige måde, at vi gik jo sandsynligvis en mærkværdig nat i møde. Og hvordan denne nat forløb i Marineministeriet, er der bevaret et indtryk af. Lyt her til viceadmiral Wedels stemme. Natten havde været lang i Slotsholmsgade. Jeg havde beordret de fleste officerer hjem i løbet af aftenen. Der var ingen grund til, at for mange skulle være samlet der. Hvad der ville ske, vidste jeg ikke, men at noget ville ske i den nat, var vi alle klar over. Det meste af tiden gik jeg op og ned af gulvet og tænkte på, om alt det klappe, som vi havde forberedt og gerne ville have det. Skriftlige ord, der var udgivet for lang tid siden, kamp, afgang til neutral havn eller sænkning, alt afhængig af forholdene og de enkelte situationer, som ikke kunne forudses. Møder med de kommanderende havde været holdt de sidste dage. Mundtlige direktiver var udgivet, nogle samme eftermiddag, og marinestaben havde et stort og godt arbejde bag sig. Jeg tænkte mest på skibene ude omkring i farvandet og i havnene. Den på Holmen, synes jeg, jeg ligesom havde nærmere hold på. Skibene, der lå fjernere, havde det ikke været så let at holde ajour med udviklingen. De havde det langt vanskeligere og kunne nok have ønsket lidt flere oplysninger. Meldinger indløb om tyskernes bevægelser i København, telefonerede ned til mig fra efterretningsstationen op i tagetagen. Jeg kaldte ære til Marineministeriets mangeårige vagtmester ind til mig, en mand, som jeg havde kendt i mange år, og vi talte lidt sammen. Ja, klokken 04.01, der modtog jeg en melding ude fra Lynetten på vores direkte linje, som havde observeret nogle grønne kugler skudt op over Nordhavnen. Jeg forelagde naturligvis som sædvanligt den melding fra vores chef, som bad mig om at viderebringe den til viceadmiralen omgående. Jeg gik ned til viceadmiralen med den, og viceadmiralen udtrykte, at ja, så må vi jo så se at komme i gang, og gav mig en melding med tilbage, som jeg skulle ringe ud til Holmen. Og det gjorde jeg, og det var, at vi skulle have situationsmelding nummer 3 i kraft. Og hvad betød så det? Situationsmelding 3 betød, at man enten skulle sænke skibet eller søge nærmeste neutrale havn. Og vi åbnede vinduerne, og der gik ikke ret lang tid, før vi hørte de første detonationer ude fra Holmen. Da chefen for kystflåden og chefen for flådestationen efter møde hos chefen for Søværnskommandoen sent fredag aften returnerer til Holmen, er de enige om omgående at iværksætte følgende. Kongebrovagten og Værfsbroen besættes, hver med maskingeværgruppe af vagtkompaniet, og begge steder etableres officersvagt. Patruljer udsendes på Frederiksholm og Arsenaløen. Minestrygeren MS-4 indtager position som vagtskib ved Hønsebroløbet med ordre til at afskyde en raket, der som tyske orlogsfartøjer skulle forsøge at indpassere. Disse foranstaltninger er gennemført ved midnat og opretholdes til lørdag morgen. Alle udrustede skibe, der ligger på Holmen, er på grund af den skærpede situation underlagt chefen for kystflåden, hvis kommandotegn i flagskibet Niels Juels fravær vejer for ubådslogiskibet Hekla. Chefen for kystflåden med sin stab er imidlertid underbragt i det gamle panserskib Peter Skram, der uden kommando og besætning siden 1942 er fortøjet netop her under mastekranen. Lørdag den 28. august bestemmer chefen for kystflåden at stoppe alt landlov, og at enhederne skal supplere beholdninger af ammunition og i øvrigt ligge klar på kort varsel. Cheferne modtager endvidere et mundtligt direktiv om alternativet at sænke skibet. Sent på eftermiddagen forhales to torpedobåde på siden af Peter Skram. Dette sker for at have et skib i umiddelbart nærhed med bemandet signalbro. Ja, det var os, Valrossen, hvor jeg var næstkommanderende, og Makrellen. Vi var et par dage forinden afgået fra kadetdelingen, der lå til Ankers nede i Lunkebugten, som er en del af farvandet syd for Fyn, op til Holmen for at gå klar til et besejlingstogt for den ældste klasse på skolen, 18 søkadetter. Nu kom lørdagen i stedet for,
til at gå med at gøre skibene klar til krigsindsats. Ja, det vil sige for eksempel, at alle våbnene skulle ses efter, ammunition skulle bringes op, maskinen skulle lægges på kort varsel osv. Officererne blev i al fortrolighed orienteret om, hvordan situationen havde udviklet sig. Det var en situation, som alle nok betragtede som ganske alvorlig. Ja, det var også mit indtryk, da jeg om morgenen kom cyklen ud til Holmen, efter land lå hjemme og så, at værtsbrovagten var bevogtet, og at der var sat spanske ryttere op. Og mit arbejde ombord på Valdorsen, der var jeg bøger og hjalp i øvrigt til med at klargøre 20 mm kanonen. Og jeg kan huske fra den aften der, vi havde besvær med at klargøre krigslandingsrummen til torpedoen, men det lykkedes kl. 21. Ja, jeg kan huske, om det så var den lille sikkerhedspind, der sidder inde i krigspistolen på forenden af torpedoen, den var taget ud, altså torpedoerne var fuldt krigsberedte. Ja. Hvordan var stemningen ellers ombord? Den var trykket, specielt ned om læ, hvor vi ikke vidste ret meget. Men jeg tror, alle håbede på en mulighed for at stikke til Sverige. Ja, man kan vel sige, at stemningen også var godt trykket op på broen. Specielt, når vi kiggede over på lange linje. Og der kunne vi jo se alle de forskellige tyske skibe, der lå der utvivlsomt med mange kanoner, der var lige klar til kampindsats. Kl. 19.30 lørdag aften udgiver chefen for kystflåden en strengt fortrolig ordre til skibscheferne. Af den fremgår det, at stillet over for regeringens krav om, at der ikke må kæmpes på Holmen, er der kun to muligheder for at undgå en tysk erobring af skibene. At afgå krigsberedt og i ly af mørket mod svensk farvand, våbne må kun anvendes i tilfælde af beskydning, eller at sænke skibene på Holmen. I alle skibe er der etableret søvagt med vagtchef på broen og vagtskiftet på posterne. Dette gælder også signalbroen i Valrossen. Instruksen går ud på at sende et af to signaler, alfa, eko, kilo eller AIK, der betyder at afgå mod svensk farvand, eller kilo, november, uniform, KNU, der betyder sænk skibene. Efter en regnfuld og blæsende hundevagt for alle på Holmen, ankommer kl. 3.59 til værtsbrovagten tre tyske militærbiler med officerer. Det er blandt en parlamentær med et brev fra der kommandant im Abschnitt Danischer Insel. Bilerne indpasserer, men stoppes af broen fra Arsenaløen til Frederiksholm deroppe. Bilerne vender om, og Refshallevej køres til Kongebrovagten, hvor den tyske parlamentær forlanger at blive ført til Holmens kommandant. Tyskernes ankomst til værtsbrovagten er omgående indtelefoneret til hovedvagten, og derfra videre til chefen for flådestationen og chefen for kystflåden. Hvad der så sker, beretter viceadmiral Wedel. Den 29. august 1943, lidt over kl. 4 om morgenen, ringede telefonen på mit kontor i Slapsomsgade. Det var chefen for kystflåden, der meddelte, at tyskerne nu var i Prinsessegade og nærmede sig indgangen til Holmen. Efter en kontrolopringning et halvt minut efter, var tyskerne ved vagten, og jeg kunne nu mundtligt i telefonen give ordren, sænk skibene til kystflådens chef. Ordren videregives omgående af stabschefen til vagtchefen i Valrossen, kaptajn Lennart Prause, der med signallampe afgiver KNU tre gange langsomt og tydeligt ned over Holmens område. Da signalet blev sendt, stod Valrossens besætning under broen, bevæbnet og med stålhjelme på. Og kort efter lød næstkommanderens kommando ind i land. Og det gik hurtigt, så hurtigt, at vi nær havde glemt et par maskinister på deres klart skibsposter om læ. Men opkom de, inden uret til bomben var tændt. Derefter blev vi ført over til planbygningen. Mit skib, minestrøerne MS-4, lå for anden nat i træk ude i hønserbrødløbet. Vi var det, vi kalder svinebundet, og vi skulle stoppe tyskernes eventuelle indtrængen på Holmen. Og det var der, I så signalerne fra Valrossen? Ja, KNU, og betød, at vi skulle sænke fartøjer. Og det gik vi
gjort klar til med det samme. Da signalet kom om at sænke fartøjet over i held ved det hele med petroleum og satte ild til, og det var kun et øjeblik, da var skibet en brændende fakkel. Vi sprang så i vandet, satte en flåde i vandet, og vi var 11 mand. Og blev vi beskudt undervejs? Ja, det gjorde vi. Da vi lå i hønsebrøløbet, kunne vi mærke, at projektilerne de vinede om ørerne af os, og også opspring i vandet af projektiler. Vi gav os over til kajen på den anden side, og kom op ombord i et af det forenede skibe, det hed IC Jarsen, hvor vi blev meget vel modtaget. Om eftermiddagen tog vi ind på sømandshjemmet Betel i Nyhavn for at undgå at blive interneret. To af kystbevogtningens fartøjer, de lidt ældre torpedobåde Nordkaperen og Sælen, ligger fortøjet her på Dokøens sydside, og derfor bliver blinksignalet om at sænke skibene ikke observeret i nogen af bådene. Da vi om natten hørte den første detonation, så var vi klar over, at nu gik det løs. Klokken har været lidt over 4, da telegrafisten kom op og meldte mig, at vi havde modtaget et ekspressignal om at afgå til svensk farvand. Da vi havde kraftig pålandsvind nede på sydsiden af Dokøen, aftalte med chefen for Nordkaperen, at vi sammen sejlede rundt om dokhjørnet og derefter sejlede hurtigt videre. Nå, så de havde besluttet dem for at sejle? Ja, det var jo det ene alternativ. Vi havde jo ikke hørt andet. Så da vi var kommet rundt om hjørnet af Dokøen og lå i bassinet vest for Dokøen, så vi MS-4, som lå brændende, og vi hørte detonationerne fra de øvrige både på holmen. Vi blev så klar over, at der var givet ordre til, at bådene skulle sænkes på holmen. Vi sejlede så ind til Dokøens vestside og fortøjede, satte bomberne på plads, startede tændmekanismerne og gik i land. En sjette sans sagde mig, at der var noget galt. Jeg gik ombord igen, og med øret konstaterede jeg, at urværket ikke var gået i gang. Jeg stak så en finger ned i urværket, brækkede stoppallen af. Nu gik uret i gang, og så gik jeg i land igen. Et par minutter efter sprang bomberne. De to torpedobåde sank, kun masterne var ovenvandet. Her ved torpedobådsporene ligger mange enheder fortøjet den 29. august, blandt andet to af de store minestrygere af Søløvenklassen. Af disse byggedes i alt 6 i årene 1938-42. De var på 264 tons deplacement og havde en besætning på 48 mand. Var det i Søulven, at de gjorde tjeneste? Ja, jeg kom ombord i maj måned som nyuddannet radiotelegrafist. Vi lå og strøg miner i Storebælt og på ruten Aarhus-Kalundborg. Men på grund af et skruehavari måtte vi tilbage til Holmen og i dok. Lørdag den 28. august var vi på prøvesejlads i Sundet op på den målte mil øst for øen Ven. Og da jeg var op på broen for at stille ure, hørte jeg chefen sige til vagtchefen, skal vi stikke af til Sverige? Vi har kun 5 minutter sejlads til Landskrona. Men vi resonerede altså til Holmen i løbet af eftermiddagen. Og der fik de travlt? Ja, der var nok at se til. Rygtet ville jo vide, at vi skulle forsøge at komme ud af Holmen og komme til Sverige. Vi fik proviant, og vi fik ammunition ombord. Men ved køjemønstringen talte chefen til os, og han rådede os til at pakke vores personlige ejendele sammen, og således at vi hurtigt kunne forlade skibet. Den seneste ordre lød på, at skibet skulle sprænges i luften for ikke at falde i tyskernes hænder.
Jeg havde radiovagten fra midnat til klokken 4. Og straks efter, at jeg blev afløst, blev vi beordret i land. Chefen antændte sprængladningen, og anden maskinmester satte maskinen på langsom bak. Og efter at de to, som de sidste, var sprunget i land, kappede dæksregnskabsføreren fortøjningerne, og søulven gled langsomt ud i flodens leje alene og gik sin undergang i møde. Som valrossen, makrellen, MS4, nordkaperen, sælen og søulven går det også de øvrige enheder på Holmen. I alt 27 skibe bliver sænket, de fleste af sprængbomber i bunden af skibet. I ubådene nøjes man med at dykke med åbne lurer, og det indtrængende vand gør sig sit til at ødelægge de vitale elektriske systemer i bådene. Disse ødelæggelser finder sted på mindre end en time fra kl. 04.13 til 04.55. Og netop samtidig får den tyske parlamentær en reaktion på sit brev til chefen for flådestationen. Hans kortfattede svar til den tyske kommandant afleveres kl. 04.53. Det lyder: "I det at protestere mod besættelsen af Holmens område og under hensyn til truslen om våbenmagt, giver jeg, i overensstemmelse med den danske regerings ordre for en eventuel besættelse, positivt tilsagn om, at anlæg, skibe, våben og soldater inden for Holmens område vil blive udleveret uden modstand." Umiddelbart herefter rykker den tyske hovedstyrke ind på Holmen og møder ingen modstand, som beordret af den danske regering. Men på det tidspunkt er der heller ikke mere noget, der er værd at forsvare. Men afvæbningen og interneringen af personelle på Holmen får et dramatisk og for tysk militær skændigt forløb. Optakten hertil udspiller sig ved daggry i planbygningen her bagved os, hvor skibenes besætninger er forsamlet. Da chefen for kystflåden indfandt sig, holdt han en kort tale. Han sagde, at den danske flåde er sænket, længe leve den danske flåde. Disse fyndige ord udløste et spontant og meget kraftigt trefoldigt hurra. Og samtidig ankom tyskerne, anført af en stærkt ophidset korvettenkapitæn, ophidset over, at vi havde sænket vores skibe og over vores leveråb. Derefter blev officererne ført udenfor og under kommando af chefen for flådestationen og under tysk kommando. Jeg fik besked på at gå sammen med kadetterne, prøve at holde lidt øje med dem, og derved kom jeg bag os i kolonnen. Men vi var kun nået ca. 100 meter frem ad vejen, så blev der pludselig åbnet ild imod os fra to tyske fartøjer ude i flådens leje, og de skød med automatskyt med maskingevær og lysbordprojektiler, og lige der, hvor vi var. Så den forreste del af kolonnen nåede at komme ind i og ved spandlerbygningen. Men den bagerste del, kadetterne og jeg, vi søgte tilflugt ved at hoppe ned bag en stenmole. Der var vi godt beskyttet mod den ild, der kom fra de tyske fartøjer. Men der var de jo kun beskyttet fra skydning fra lejet, altså fra vestsiden? Ja, fra vestsiden, ja. Og pludselig, da vi havde ligget der i kort tid, kommer der nogle tyskere og åbner ild imod os over fra øst. Og der var vi jo helt ubeskyttet. Så vi fløj op fra den måle, kadetterne og jeg. Nogle løb ind i spandlerbygningen, og andre løb over, eller prøvede på at løbe over og gemme os bag en højde. Jeg havde måske ventet en lille smule for lang tid. I hvert fald pludselig blev jeg ramt i foden, venstre fod af en maskingeværkugle og knuste foden. Hvad med kadetterne? Slap de uskadt? Ja, de slap uskadt. Men så var der pludselig et ophold i skydningen, og tyskerne kom hen og beordrede alle de officerer, der var inde i spandlerbygningen, ud. Så var der en tysk soldat, som på klodshold skød en af mine venner, Søløren Vestergaard. Det var alvorligt, og hans højre arm måtte senere amputeres. I øvrigt varede det temmelig længe, inden vi to kom under lægebehandling, for tyskerne skød på de udsendte sanitetspatruljer. Skudsalver og ikke mindst rikoschetterne fra arrestbygningen får tyskerne til at tro, at det er danskerne, der skyder derfra. Det udlyser en spærreild imod arresten og Søvandets kaserne. Lige inden dette skyderi var begyndt, der var besætningerne fra Søvandets kaserne og fra eksercerskolen på kaserneskibet Fyn opmarseret efter tysk ordre her på pladsen.
De havde kun én ting at gøre, falde ned på stenbroen for ikke at blive ramt. Det gjorde vi også inde i planbygningen, men udenfor kostede det to danske livet. Mat-elev O.K. Rasmussen og værnepligtig E.B. Christensen. Mindst to tyskere blev ramt af egne projektiler. Disse voldsomme begivenheder slutter med, at chefen for kystflåden, at den tyske chef bliver beordret til at gå frem mod arresten og varsko, at for hver tysker, der bliver dræbt, vil fem danskere blive skudt. Det kommer der ikke noget svar på, men få minutter senere kommer arrestforvareren og et par arrestanter ud, ubevæbnet og synligt overrasket over, hvad de havde fået skyld for. Ifølge forholdsordre af 28. august må en tysk besættelse af kystdefinitionens værker ikke imødegås med magt. Med denne ordre udgivet til de underlagte tjenestesteder, må chefen for kystdefinitionen søndag morgen her fra sit stabskvarter på Lynetten høre på, at bomberne springer på Holmen, indtil der indløber telefonisk ordre om, at han, efter tysk krav, skal give møde hos chefen for flådestationen. På vej hertil bliver kontradmiralens vogn stoppet ved Kongebroen af tysk militær, og han selv, stabschefen og adjudanten, bliver afvæbnet og taget i forvaring af tyskerne. Senere på morgenen bliver først kommandostationen Lynetten, hvor vi befinder os nu, og dernæst Middelgrundsfortet besat af tyske tropper fra Luftwaffe og marineartilleriet. Det danske personel bliver interneret på stedet, og det er under et flugtforsøg den 30. august, at overkonstabel K.B. Jensby drukner ved Middelgrundsfortet. Sent om eftermiddagen 29. august omringer tyske soldater Kongelundsfortet og åbner uden varsel ild med automatvåben. Derved såres portvagten, og det er først, da fortchefen, orlogskaptajn Hans Kongelige Højhed Prins Knud, ved indgangen søger forbindelse med den tyske kommanderende officer, at skydningen bliver indstillet og fortet bliver besat. Lynets batteri overgives den 29. august om aftenen til en svært armeret værnemagtsenhed på 300 mand, og to dage senere besættes minedepotet i Torbæk af en tysk vagtstyrke. De menige og befalingsmændene, kvartermestre og underkvartermestre i alt 2.000 mand, afmarcherer under tysk bevogtning af Prinsessegade, Torvegade og Kløvermarken til luftmarinestationen, hvorfra de sent på eftermiddagen returnerer for at blive interneret på Holmen. Da de 83 officerer er omveje om sider ved syvtiden søndag morgen, når frem til chefen for flådestationens kontorbygning lige her bagved mig, indfinder korvetten kapitæn Petersen sig og holder en tale, hvor i han i ubeherskede vendinger beskylder officererne for at være udisciplinerede, betegner deres adfærd som svejneri og anklager dem for sabotage ved at have sænket deres skibe. Den tyske søofficers uværdige og provokerende optræden bliver senere beklaget over for de danske myndigheder af admiral Dänemark. Men korvetten kapitæn Petersens udtalelser afspejler også med al tydelighed, at aktionen mod Holmen er slået fejl. Den dristige og velforberedte beslutning om i givet fald at sænke skibene har tyskerne ikke taget højde for. De danske skibschefer derimod er fortrolige med denne mulighed og udfører den uden tøven, da ordren bliver udsendt.